at der er nogen, jeg kender, der har fået sig ikke flodbold, fodbold. Og den skal jeg lege med. Oh my god, mand. Det er fordi, jeg plejer at sende min egen telefon, og den kan jeg godt, men det kan den have min telefon ikke. Det er min mors. Men jeg får lov til at bruge den bare roligt. Jeg sagde, at den ikke var sådan, jeg tager din telefon. Jeg vil gerne prøve sådan, hvor jeg gør det her, og så prøver jeg. Og det kan godt være lidt svært, nu prøver jeg. Hold du var ved at komme i mit ord. Du var ved at komme i mit ord. Hvor lige igen. Ej, tæt på. Virkelig tæt på. Ej, jeg gjorde det. Hvordan? Kan I det her tricks? Skriv i kommentarerne. Jeg tror, kommentarerne her eller der. Husk at like, subscribe. Ej, jeg er i gang med at øve os på hænden her. Jeg har ikke øvet i dag, og det er lidt træls. Så jeg er ret dårlig lige nu. Og det kan jeg se her. Jeg vil også gerne lave særligt på benet. Helt godt. Nej, kunne jeg ikke. Jeg kan lave det her. Det er sjovt. Så også det her. Nu træk, jeg kalder det. Og der var du at synge. Hej gubbe. Gubbe. Nu smutter du bare lige en kat. Nu. Gubbe. Se. Det er første gang, jeg har løftet i så lang tid.